Det er så bare vores, det er bare en almindelig højtaler. Ja. Lad os prøve noget, der er lidt mere interessant. Altså, vi har vores magnet, og vi har vores spole. Og hvis vi vil bygge en højtaler, så skal vi som sagt bare bruge et eller andet, som vi kan sætte i svingninger. For eksempel en kop. Sker der noget? Og man kan trods alt høre, at han synger det. Ja. Det er ikke den næste højtaler, der findes. B.O.'s nye. Ja, det er nok ikke en god erstatning til det nye B.O. Hvorfor ikke prøve noget, der er lidt mere interessant? En persons hoved. Så... Signal, det vil vi sende igennem hele den menneskekæde her, og så igen til højtaleren. Og så prøver vi at se, om vi kan sende det igennem. Det er meget vigtigt at bestille, fordi så får I meget kraftig stød. Ej, du får ikke sådan, at jeg stille med. Musikken. Jeg holder ikke på. Så I kan høre musikken. Ej, så gennem også. Så I kan mærke den gode duft. Den larmer. Så det får lige de elektroner her, og med dem skal vi lave det lyd. Det her rør lige her, så kan det være, at vi kan få kammertonen ud. Sådan her. Se på her. Du kan se, når du fryser ting ned, så stivner det. Og vores finger fra før, den har det ikke så godt længere. Handske, som vi har sat på herovre. Når vi sætter noget lyd ind på den, så vil vi få vores lydtrykbølger ind igen. Sådan der. Så vil vi få vores lydtrykbølger af igen, og så er det ikke ret i øjeblikket, så lige... Kan I se, hvordan vi får et mønster? Det her, det jeg snakker om, det er en bølge. Lyden, det er nemlig trykbølger, og de presser gassen op.